12 billeder af Maja-Lise Engelhardt bliver til 12 keramiske relieffer. Tænkt og skabt til kuppelsalen på Johannes Larsen Museet under udstillingen Tågen letter årstid. Det er midsommer 2012. Der blæser en frisk vind uden for Tommerup Teglværk. Indenfor har Maja-Lise Engelhardt lagt penslerne for at gå anderledes håndfast til motivet. Her er jeg i gang med at lave 12 mindre relieffer, som er ligesom en fortolkning af 12 små malerier, jeg har lavet i Paris. Hvor jeg ligesom mere næsten fysisk skal arbejde, og det er en helt anden måde at arbejde på. Jeg vil aldrig kunne stå her og male maleri, men jeg kan godt stå her og banke løs på leret, fordi det også er en fysisk ting på en eller anden måde. Jeg kan godt lide at give en ordentlig en på hovedet her. Altså tage sådan et stykke brænde her, og så få lov at ligesom... Den her kan jeg ikke gøre, når jeg maler. Simpelthen give den sådan en. Altså simpelthen. Sådan her kan man jo ikke male, men det kan man med ler, og så bagefter så kommer der så begitningsfarver på, som kommer ind og ligger. Og det der forunderlige ved det her, det er, at man kan ikke vide, hvad der sker. Når det her er klar til, at der kommer glasur og begitningsfarver på, jeg kan ikke vide, hvordan det kommer ud. For jeg kan ikke vide, når jeg ser de der glasurprøver, som Gunhild har lavet til mig, de ser røde og gule og grønne ud, men det er slet ikke sådan, de bliver, når de er brændt. Så det er virkelig ude i det blå på en eller anden måde, jeg arbejder. Altså jeg har det mere, jeg lytter mig til, hvad jeg skal. Det er ikke sådan beslutninger, jeg går og tager. Jeg arbejder ikke med hjernen, jeg arbejder med hjertet. Og man skal arbejde med tilfældet, man skal give plads til tilfældet. Ligesom jeg, altså ellers så dør det fuldstændig ud. Det her kan man ikke beregne. Stille, ligesom jeg arbejder med det her Tågen letter, der kommer ligesom det der slør ind for, og så alt det her vilde grenværk her, og så kommer den der tåge henover, som så bliver helt anderledes, når den får farve, fordi den vil være mere glat, og det her vil være sådan helt, alle farven vil gå ind og lægge sig ind i alle de her, og falde ned og gøre ved, og her vil der så være en helt anden ro, ligesom den der dis, der ligger henover. Her er det billede af akryl på lærredet, som har været udgangspunktet for det keramiske relief. Hvor arbejdet med leret til dels er en leg, en meget fysisk proces, så forholder det sig anderledes med maleriet. Ja, det er en fuldstændig krævende, altså jeg kan slet ikke, når jeg virkelig er i gang i mit atelier, alle de tanker jeg har, jeg kan slet ikke bruge dem til noget. Jeg er nødt til at finde ind i en stilhed, hvor først der begynder tingene at ske. At nå til den stilhed, når der er så mange tanker, man har, og også ting, man godt kunne tænke sig at gøre, men det kan jeg bare ikke bruge til noget. Det er stilheden, der er den mest befordrende af alt. Og det er i stilheden, når jeg har helt opgivet og helt tavs, og sætter mig ned og tænker, nej, det her, det er altså slut, det kan jeg simpelthen ikke. Så sker der først noget, hvor det hele lige pludselig falder på plads. Der er jeg dybt taknemmelig. Altså det er jeg. Og så lader jeg ligesom det billede, så må det klare sig ude i det nye sted, det kommer hen til hvem det vil leve med. Og så den måde, jeg kan se, fordi jeg vil ikke være mig selv bevidst. Altså jeg går ikke og kigger på mit eget. Jeg har ikke en eneste af mine egne billeder hængende i mit hjem. Jeg kan ikke holde ud og se på, hvad jeg selv laver. Fordi jeg vil ikke blive bevidst. Hvis jeg pludselig bliver bevidst og ved, at sådan og sådan kan man gøre, så er jeg fortabt. Jeg starter forfra hver gang. Og jeg ved ikke, hvor jeg begiver mig hen, når jeg begiver mig ud. Og jeg ved heller ikke, om jeg i morgen er i stand til stadigvæk at male et billede. Jeg har ikke en bestemt metode, og jeg har ikke... Altså, det er forfra hver gang. Tilbage til de keramiske relieffer. De er nu så tørre, at de kan modtage farver. Jeg skal hele tiden tænke, hvad er det nu, den hedder. Den her, den er nummer 12, ikke? Og hvordan kommer den til? Ja, den kommer så til at se sådan ud. Den ligger egentlig meget tæt på, men når vi går over ved de her,
Den her, den er okker, og den virker jo ikke særlig. Altså, det er jo sådan en gabardine-agtig femsæde rundt. Ja, prøv lige at se. Ikke? Men de får jo en helt anden dybde, når de bliver brændt, og når de så får glasur. Det er altså ligesom, hvis man finder en smuk sten på stranden, og når den ligger i det våde, og når man lige finder den, tænker ej, helt fantastisk, så kommer man hjem og så er den helt tør, og så er den egentlig kedelig, men kommer man så bare lidt vand på, så er det miraklet sker. I virkeligheden er det for mit vedkommende lidt ud i det blå, det her. Jeg kan simpelthen ikke vide, hvad der sker. Det kan jeg ikke. Fordi når jeg maler, der kan jeg jo med det samme se, når jeg blander en farve. Står jeg med den, så blander jeg den på min kittel, tager den derfra op på lærredet, og der kan jeg jo med det samme se virkningen. Det kan jeg ikke her. Der må jeg vente 1,5 måned, før jeg kan se, hvordan det kommer til at se ud. Den her hvide, som jeg så lader ligesom løbe ned, og så der sker nogle ting, jeg ikke kan vide, hvad der sker. Så lader jeg det tørre, og så kan jeg arbejde videre med det. Lige nu kan man jo slet ikke arbejde med det, så arbejder på en eller anden måde på dem alle 12 på en gang. Og så må jeg så se, når det kommer ud af brændingen, hvad der så er sket. Så giver jeg det lak med det samme, og så er der det gode, hvis det så falder helt til jorden, så kan jeg give det farvelak. Så man kan også, der kan man endnu føje noget til, endnu et lag i farvens dybde. Fordi når jeg maler mit maleri, der laver jeg jo også mindst 10 lag. Og det er lidt det samme, jeg gør her. Der er en lille bitte smule leg med i det her. Og jeg kan godt lide den der fysiske lov at hugge og hakke og bagefter klaske det her op. Ikke at det ikke er den samme forpligtelse, men der er en lille bitte smule leg med i det også, som jeg godt kan lide. Netop at lade tilfældet rode også. Tilfældigvis havde Maja-Lise Engelhardt fået vendt billedet til dette relief på hovedet under arbejdet med leret. En tilfældighed, som vi fluks retter op på. Sådan. Og sådan ser det færdigbrændte relief ud. Man skal være åben over for tilfældet. Sådan må det være. Togen letter årstid på Johannes Larsen Museet fra den 7. oktober 2012.